Og velkommen til vores nye digitale morgensamling. Jeg hedder Nadja. Og jeg hedder Theodor. Og i dag der foregår morgensamlingen simpelthen som streaming. Vi sidder her i vores lille studie. Og så skal I jo bare følge med på jeres computer, hvor vi så vil vise jer en masse forskellige indslag i dag. Ja. Det er jo nummer to her, de nye morgensamlinger. Sidste gang var det jo nede i gymnastiksalen. Og i dag fungerer det simpelthen som det her. Ja. Så nu håber vi, at I vil kunne lide det. Og vi stiller om til Emilie og Amanda. Ja, godmorgen. Jeg hedder Amanda. Og mit navn er Emilie. Og vi vil give jer nogle af dagens nyheder i dag. Som I nok ved, så er skolen inde ved siden af godt i gang med at blive bygget, og selvom den ikke ser færdig ud, så er der så klar til indflytning her på mandag, hvor der vil starte ca. 120-160 nye elever. Og det inkluderer en børnehaveklasse, 1., 2. og 3. klasse. Og de starter her på mandag, og så vil det være en ceremoni, eller hvad skal man sige, en indskrivningsceremoni her på fredag den 20. De kommer til at dele terrasse med os, men der bliver bygget en anden terrasse om bag ved skolen over på en bro over søen, hvor de kommer til at bruge meget af deres tid, så vi kommer nok ikke til at dele terrasse med dem lige forløbig så meget. Der vil også blive bygget et offentligt bibliotek derover, som bliver åbnet fra ca. 16. maj af, som vi også får mulighed for at bruge. Ja, og for femte år i træk, så er Ørestad Gymnasium det mest søgte gymnasium i her i hovedstadsområdet, eller i Københavnsområdet, med 506 ansøgere. Så der vil altså komme 14 nye 1. G-klasser her efter sommerferien, fordi at der er blevet lavet en regel om, at der kun må være 28 elever i hver 1. G-klasse. Men det vil Allan fortælle meget mere om, som sidder sammen med Lærke og Mathilde over i studiet, så vi går direkte over til dem. Og tak, Amanda og Emilie. Ja, vi sidder her med Allan, og jeg vil høre engang, 14 nye klasser. Kommer det ikke til at fylde skolen helt op? Det kommer til mere end at fylde skolen helt op. Det kan I også godt mærke. Vi er allerede nu for mange i bygningen. Vi skal kun være 36 klasser, så når vi nu optager 14 nye, det er vi nødt til, dels fordi der er det her 28 loft, der betyder, at der kan være færre i klasserne, men også fordi der simpelthen er så mange ansøgere i hovedstaden. Så vi er på jagt efter her i nærområdet at se, er der nogle gode steder, hvor vi kan være, og det ser ud til, at vi kan få 1000 kvadratmeter over i Winghouse, lige ved siden af det sorte hus, hvor vi har nogle løse planer om i øjeblikket at lave et tip-top medieområde. Så vi regner med, at Helmerland skal være derovre. Hvad kommer det så til at betyde for os som elever, som nuværende elever på Ørestad? Jamen det kommer til at betyde, at vi her i huset faktisk bliver lidt færre, fordi det betyder, at når der er medieundervisning, så vil det være derovre. Så dem, der vil være her i huset, vil være færre, end vi har været vant til i år. Så er der måske nogen, der er nysgerrige efter, om vi stadigvæk skal have undervisning på minigolfbanen over i Fields. Og der har vi besluttet, at det skal vi ikke have egentlig undervisning derovre. Men vi låner jo lokalerne gratis af Fields, så derfor har vi sagt til dem, jamen dem vil jeg gerne beholde. Så til nogle typer af undervisning, der kan det være, at nogen synes, det kan være meget sjovt at lave det derovre. Og så tænker vi lidt på at lave skriveværksted derovre, sådan så vi vil planlægge skriftligt arbejde i højere grad som en del af undervisningen. Og når man har skriftligt arbejde, så kunne det passende foregå derovre. Så begge ting skulle være med til, at vi bliver lidt færre her i bygningen, selvom vi bliver lige så mange elever. Vil det betyde, at der kommer til at være overskydende lokaler her i bygningen? Jeg håber, at det her kommer til at betyde, at vi får lidt bedre plads i bygningen. Det har været lidt for mange i år. Ja, hvad skal I bruge den ekstra plads til? Jamen, den skal bruges til at have lidt mere fleksibilitet, sådan så der bliver lidt mere valgfrihed i bygningen, om man vil være et gruppemiljø eller et holdmiljø, eller hvor man vil være. Så det er det, der skal bruges til. Vi ved også alle sammen, der har været problemer med for meget støj i bygningen, fordi vi har været for mange elever. Betyder det så, at det bliver bedre fremover? Jamen, det er jo en af grundene til, at jeg siger, at det der med 36 klasser, det er maks, hvad der må være i bygningen. Det er endda lidt for meget. Men med 28 loftet betyder det jo så hen over de næste par år, at vi også bliver lidt færre, fordi vi må jo så optage det færre hvert år, og det betyder jo så, at vi alt i alt, selvom vi går op i klasser, men når vi har naboområderne plus de 28 her, så bliver vi simpelthen færre i bygningen, så jeg tror, vi får mere luft. Okay, super. Er der ellers andre øvrige nyheder, du vil give til skolen? Ja, men det er jo sådan mest måske til de her skolens elever nu, der kender nogen, der har søgt ind og er spændt på, om de kommer ind. Vi skal jo cirka afvise 100 elever. Det har vi også gjort andre år, men så der er altså nogen, der ikke kommer ind. Og der er sket det nye i år, at optagelsesbekendtgørelsen er blevet ændret. Det er den, vi skal rette os efter i det, der hedder fordelingsudvalget, når vi optager elever.
Og nu må vi ikke længere optage efter det, der hedder profil. Så vi kan ikke tage hensyn til motiverede ansøgninger nu. Så i år bliver det altså et spørgsmål om, hvilken studieretning har man søgt, og hvor bor man. Så dem, der bor tættere på skolen, har bedre chancer for at komme ind, end dem, der bor længere væk. Så man kan ikke øge sine chancer for at komme ind på skolen? Ikke på den måde, man har kunnet før, og det er jeg rigtig ked af, for jeg har været glad for, at vi har også fået elever, der kommer langvejs fra, fordi de er super motiverede til vores medie- og kommunikationsprofil. Men det må vi altså ikke mene. Okay. Det var, hvad vi havde her fra Allan. Og vi fører videre over til Ankers, altså Theo og Nadja, som vil fortælle lidt mere. Tak til vores kære rektor Allan. Det lyder da super spændende med de nye medielokaler. Det synes jeg da i hvert fald. Ja. Nu skal vi så over til den ordentlige begivenhed iPod Battle. Og for at snakke om det, så har vi simpelthen fået formanden for caféudvalget. Og det er Andrea. Hun kommer fra 3. I. Og hun vil simpelthen forklare os lidt om iPod Battle og hvad det er, og hvornår det kommer til at foregå. Så vi stiller over til intervieverne. Og tak til Theo. Og vi har Andrea her i studiet. Og Andrea, hvad går det her iPod Battle ud på? Jamen, iPod Battle er ligesom en, hvad skal man sige, ja, det er en battle om den fedeste musiksmag, den fedeste stemning, hvor der ligesom er hele tiden to hold, der battler hinanden i en boksering, om man vil det. Og så kører de ligesom sangen mod hinanden og svarer ligesom på hinandens sange. Og på den måde så handler det om, hvem der ligesom bedst muligt kan få det her crowd med sig. Og det bliver så målt efter hver runde med en decibel måler ud til publikum, og dem der så ligesom formår at få det højeste tal, altså dem der går videre til næste runde. Og så kører man ligesom så først 8 hold mod, som så kører 2 og 2, og så kører det så hele tiden op, og til sidst står vi med 2 hold i finalen, som selvfølgelig er dem, som er de bedste til at skabe et show og skabe en god stemning. Hvordan kommer man med, hvis man gerne vil være med til det her? Man stander selvfølgelig i en gruppe, og man må være maks 3. Og så skal man selvfølgelig finde nogle sange, som man synes er specielle, og som viser noget om en selv, men også som er nogle sange, som kan få nogle folk med på. Altså, det nytter ikke noget at stille sig op og spille noget niche-musik, fordi så får du højst sandsynligt nogle publikum, som bare står og tænker, hvad er du laver. Men man skal finde sig en gruppe, man skal finde nogle sange, og så skal man skrive en mail til uigcaféudvalg@gmail.com. Og så kan man egentlig bare ved op til vores auditions på tirsdag kl. 4 på Multisalen. Og så er det egentlig bare det, skal man komme ind og vise, at man har et eller andet, der er mega fedt. Og det er så caféudvalgets medlemmer, som ligesom bestemmer, hvad for nogle 8 grupper er de fedeste 8 grupper. Så det kræver egentlig ikke andet, når man finder nogle venner, som er lige så meget med på ens idé, som man selv er. Her til sidst, har du så en bestemt råd til folk, der skal være med til iPod Battle? Man kan sige, man skal komme med et godt humør i hvert fald, og så skal man være modig. Måske lige drikke for øl, inden man går i gang. Og så, god idé. Og så tror jeg ellers, at så handler det egentlig bare om, at man kan fiske en stemning op mest muligt på det her crowd. Og så vil de højst sandsynligt også være med. Ikke? Man kan sige, at nogle af de andre år, bare for at give et eksempel, så er der nogen, der har haft nogle pengesedler med, eller når de har spillet en nice sang. Altså, så man kan lave alle mulige forskellige ting, noget konfetti, noget alt muligt ting, som ligesom bare gør, at det her crowd går amok og ligesom bare bliver dine suckers, sådan så de råber højst. Ikke? Ja. Så ja, der er ikke så meget. Okay, super. Jeg stiller tilbage til Theo og Nadja. Og tak til jer derovre. Så hvis I ikke fik fat i det, så nu på tirsdag den 17. kl. 4 i Multisalen, I skal til audition. Og I skal bare sende en mail til oeg.caféudvalg@gmail.com. Nu stiller vi så om til en video, som vil vise lidt mere om iPod Battle og noget fra sidste år og forklare jer igen tingene. Der er OEG iPod Battle lige om lidt. Vil du deltage den 20. så er ordet dit. Find max 3 venner og dan et crew. Og vælg 3 sange med masser om hu. Vil du vinde, så skal dit publikum skrive. Stemmer om det, ligesom var det demokrati. Får du flest decibel, vinder du pladsen. Og kan en crowd share, vil ligesom bygge ud over massen. Skyd med til os, hvis du vil være med. Nu det kommer mod tår og sød. Vi samler fedt og tracks til os på OEG. Jeg glæder til det sygeste ting, der skal ske. Det er jo snart gala, den store fest med de fine kjoler og det hele. Men hvordan foregår det der takt og tone? Vi skal over til Emilie og Amanda og høre lidt mere om Emma Gad, og bagefter skal vi høre om fra Erik. Erik Christensen og Anna Blomsterberg, som ja. Er lærer her på skolen, og de vil også fortælle lidt om takt og tone, og hvordan man opfører sig pænt her til sådan en fin galafest. Så vi stiller om til vores nyhedsdesk.
Ja, nu er det jo snart til at være tid til årets sidste skolefest, som er et brag af en galafest her den 11. maj, hvor der vil være fine tredjegær i suits og lange kjoler, og så vil der selvfølgelig også være traditionen, som traditionen byder, lanché. Og nu vi taler om traditioner, ja, så er det jo egentlig interessant at tale om, hvordan det er, man egentlig bør opføre sig til sin galafest, der er en fest lidt ud over det sædvanlige. Og så er det jo interessant, at man netop kan tale om Emma Gad, som er forfatteren til bogen Takt og Tone. Hun har netop en masse bud på, hvordan det er, man bør opføre sig til sin her fin galafest. Ja, Emma Gad, hun er født i 1800-tallet og var en københavns forfatter og dramatiker, og er som sagt forfatter til denne her etikettebog Takt og Tone, som blev udgivet i 1918. Og bogen den udgives faktisk stadig, og har præcis det samme indhold, som den havde for 90 år siden, men nu er der så også blevet lavet en ny version, som er en version for unge mennesker. Det første indtryk, man får af Emma Gad og hendes bog, det er, at hun er sådan lidt en overklasse kvinde, lidt snobbet, som har en hel masse holdninger om, hvad der er rigtigt og forkert, men man skal faktisk læse den her bog med et glimt i øjet. For selvom det er et gammeldags sprog, så kan man faktisk stadigvæk lære noget af den. Altså for eksempel, der er et afsnit i den her bog om, hvordan man begynder en samtale, og der siger Emma Gad, at få begyndt en samtale er jo altid svært, især hvis man er lidt genert. Men man bør aldrig begynde en samtale med at snakke om vejret. Og det kan man jo godt relatere til i dag. Altså der er jo ikke noget mere akavet, end når man står og snakker med en person, man ikke rigtig har mødt før, men så står og snakker om vejret. Ja, så der er altså alligevel nogle tydelige tegn på, at bogen altså de her 90 år gamle. For eksempel så siger Emma Gad, at hvis man nu tager til et større selskab, f.eks. en galafest, og man skal danse, så er en ung herre, han danser flere gange med den samme dame, så kan det her begreb flere godt betragtes som, at der simpelthen skal ske en forlovelse mellem de her to parter, fordi de danser flere gange sammen. Og altså jeg siger bare, hvis det var mig, der levede efter de her regler, så tror jeg skulle forloves en del gange. Det tror jeg også, jeg skulle. Danse flere gange med den samme. Men trods bogens alder, så er der faktisk rigtig mange aspekter i den her bog, som man kan bruge, især hvis man har brug for lidt hjælp til ligesom at have styr på de her, have styr på manerer. Men heldigvis er der to mennesker her på skolen, som har rigtig meget styr på manererne, og det er Anna og Erik, og de sidder nu i studiet sammen med Mathilde og Lærke, og de er klar til at fortælle jer lidt omkring hvilken takt og tone, eller hvilke takt og toner, man skal bruge til årets galafest. Det er lige netop det, de er. Og jeg vil høre jer, hvordan har I tænkt jer at indføre det her takt og tone i galafesten? Ja, hvis vi taler lidt om påklædning. Nu kan vi jo se, at jeg har bare en ganske almindelig kedelig jakke på i dag. Og det er simpelthen fordi, at det ikke er passende at iføre sig smoking eller galakjoler før kl. 18 om aftenen. Så der er et eller andet med påklædning. Nu ved jeg, at de skal jo mødes og køre i limousine eller Christiania cykel hen til galafesten, hvad der nu sker. Så på en eller anden måde skal man jo egentlig skifte tøj der inden kl. 18, inden man ankommer, om det så skal foregå ind i limousinen eller hvad. Men det skal man faktisk. Så det er ikke nok, at damerne har to kjoler med. Herrerne bør faktisk have forskelligt tøj med også, afhængig af, hvor man er på aftenen. Og så er det vigtigt som herre, at nu damerne de har brugt så lang tid på at finde de her kjoler, og det tager jo nogle gange lang tid, at man også giver dem en kompliment. Og man så husker, at det faktisk er kjolen, man giver komplimenten om, og ikke andre ting. Men man gør det på en pæn måde, og det er meget vigtigt. Hvordan synes I, at de forrige tredje gær her på skolen har levet op til takt og tone til galafesten? Jamen, jeg vil fortsætte sporet for Erik og sige, at det med, at man har gjort meget ud af det og har glædet sig måske, og man har købt dyrt ind, og det er virkelig ved at se utroligt smukt udstyr, både for drengene og pigerne, og så komme frem, og de på den røde løber, de gør sig så smukt, de får taget billeder, de er helt sådan kultiveret osv. Og så lige snart man kommer ind ad døren, så er i hvert fald vores erfaring, så går eleverne amok som til enhver anden gymnasiefest. Og der vil vi klart opfordre til, at man i stedet for tager den der kostymebals rollespil med op, når man skal spise middag, og er galant, og vi har en gentleman og en dame, som altså opfører sig pænt, og simpelthen
være dannede mennesker sådan en aften, så kan man jo gå amok efter, man har danset lancier, og så er det, men vi har set sådan for meget råberi, altså for eksempel er der jo netop talen der. Ja, Allans tale, han holder jo en tale hvert år, det er typisk skrevet af eleverne. Sidste år var det lidt svært at høre det, især hvis man sad langt væk. Folk de begyndte at blive koncentreret, så mange af os hørte faktisk ikke, hvad Allan sagde, og det er jo lidt ærgerligt. Det ville Emma Gad i hvert fald ikke være så glad for, fordi hun skriver jo helt ordret, at under taler, så er det jo en selvfølge, at man er stille. Det er det jo. Selvfølgelig er det en sjov tale, så man må jo godt selvfølgelig grine en gang imellem på de rigtige tidspunkter, men ellers handler det om, at man er stille. Er det så både for 3.g'erne og 1.g'erne, eller er det højst 3.g'erne, der skal? Altså, vi siger, den del af galaen er jo også kun for 3.g'erne. 1.g'erne kommer jo klokken 9, og så kan man jo sige, at når klokken bliver 9, og lancier begynder, så kan man jo slå sig løs, som man plejer. Men indtil så at sige, middagen slutter omkring klokken 9, så bør man måske holde lidt på formerne, sådan på den gode gammeldags måde. Så det er den største opfordring til 3.g'erne? Ja, det er det i virkeligheden, ja. Har I tænkt jer at lægge nogle relevanter ind? For hvordan man skal opføre sig? Ej, jeg tror ikke, at det er på skrivebordet, men jeg vil sige, må det ikke, der kommer noget, en eller anden form for, altså lige fra lærernes side, så har vi været mærkelige over, at der nærmest ikke er plads til os, men det er jo ikke elevernes skyld. Det, altså, vi vil gerne have, vi får at vide mange gange af eleverne, ej, er I der ikke til galafesten? Og så, når man kommer, så er der faktisk ikke plads. Det er jo helt håbløst, ikke? Så man skal sådan, eller noget, sætte sig på kanten af en stol eller andet sted. Så, men det, jeg tror ikke, at der er sådan nogle skriftlige regler. På den måde. Det er jo 3.g'ernes fest, og jeg ved, at de har glædet sig ekstremt. Det er bare noget med, måske lige giver ned der og opfører sig dannet under middagen. Mm-hmm. Ja. Når det så er sagt, så vil vi stille tilbage til Theo og til Nadja. Husk, det er den 12. maj. Så husk at købe, nej, 11. maj, undskyld, husk at købe billetter. Og det er takatonen. Prøv nu at holde det. Kom i fint tøj. Og drenge, takatonen er faktisk ikke så slemt. Når jeg trækker stolen ud af sin pige, så kan I lige tjekke røven. Og når I skubber den ind igen, så kan I lige tjekke kasserne. Det er ikke så slemt. Altså, vi ved i hvert fald, hvis den bliver bare lidt ligesom sidste år, så er det ikke noget, vi gør glip af. Det var fuldkommen vildt sidste år, og 3.g'erne havde flot tøj på. Der var nogen, der kom med høj hat og stok. Wow. Der var nogen, der ankom i ladcykel. Nogen på cykel, nogen på hest, nogen limousine. Det er skide fedt at se, altså, hvad de nu kommer og finder på. Prøv at være kreativ. Det kunne være virkelig nice. Præcis. Men apropos fest og druk, så er et emne, som vi diskuterer rigtig meget, det er studieture. Ja. Og det er angående alt det her med alkohol på studieture, og skal det være meget fokuseret på fest, skal det være meget fokuseret på hygge, eller skal det være rigtig, rigtig fokuseret på det her med at lære og undervise arbejde. Og derfor har vi så to elever, Johanne og Laura, som gerne vil snakke lidt her om studieture. Fra anden i. Ja, fra anden i. Og vi burde gerne stille om. Vi har en voxpop, der kører nu. Undskyld, det er mig, der er forkert. Der kommer en voxpop. På studieturen. Personligt så føler jeg faktisk, at det er folks eget ansvar, om de har lyst til at drikke på studieturen. Jeg føler, at det er elevernes eget ansvar, om de vil være fulde på deres tur eller ej. Ja, det synes jeg, der skal. Så længe det selvfølgelig er et begrænset omfang, så man stadig kan få lavet de ting, som det, der ligesom er planlagt hjemmefra. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, at det måske kan gå hen og ødelægge turen. Skal der drikkes på studieturen? Ja, det synes jeg, der skal. Jeg synes, det tilføjer studieturen noget, der gør, at det er en studietur og ikke bare en skoleuge. Eller sådan. Det, der er hele pointen med studieturen, er jo, at man kommer ud af de faste rammer og prøver noget nyt. Og det synes jeg også, man gør, hvis man ser sine klassekammerater i andre situationer end bare sidde i klasseværelset. Men på en studietur, der er du ligesom for at lave et produkt og for at lave noget fedt, ikke? Og er sammen med lærer og sådan, så synes jeg, at det vil ødelægge turen, hvis man drak sig skide stiv hver dag, ikke? Selvfølgelig skal der drikkes. Men det er da fedt, at du ved at rejse med en klasse, og så har man ligesom fedt sammen, så man selvfølgelig også drikker. Jeg synes, det er færdigt, at der bliver drukket på studieturen, så man kan holde det på sådan et kontrolleret niveau. Ja, vi undskylder den lille fejl. Det er nu, at eleverne fra Anni kommer, og de var i Dublin. Og de måtte ikke drikke? Nej, de må simpelthen ikke drikke på den her studietur. Så vi stiller om ned til intervjuerne nu. Ja, vi har her Johanne, og vi har Laura i studiet. Og hvordan var drikkekulturen i Dublin? Jamen altså, vi var taget afsted to klasser, og vi var anden I og anden H. Og det var sådan, at anden H måtte drikke på studietur, og det måtte vi ikke. Hvad synes du om det? Altså, vi fik jo at vide, at vi måtte drikke en enkelt øl vores sidste dag. Da vi var ude at spise med begge klasser. Men ja, og så var det så H'erne, som vi kunne se,
drikke hver dag nede i lobbyen sådan, og se drikke så mega stive. Og det tror jeg, sådan, at der var rigtig mange, der havde det sådan stramt over. Ja, for at være ærlig. Men altså, der var ikke det store problem. Vi måtte godt tage i byen nemlig. Så vi kunne sagtens tage ud med dem og feste og sådan nogle ting. Vi måtte bare ikke. Det er jo ikke, fordi læreren låser dig inde på værelset på den måde, men det er mere bare sådan, jeg tror bare, det handler om, at du egentlig skal være frisk til næste dag. Så jeg kan en måde godt forstå lærerne med, at I skal være friske, og man må ikke drikke. Ja, til en vis grad, fordi så handlede det også om, at vi var afsted med nogen, som godt måtte drikke, og som havde, som tog i byen og drikke sig fulde, og så måtte vi ikke gøre det overhovedet. Så på den måde, så synes jeg, det er lidt unfair. Der måtte ligesom være nogle fælles regler, eller sådan noget, så et eller andet reglement. Var det anderledes i den forestilling, I havde om jeres studietur? Det ved jeg ikke. Altså sådan, jeg tror... Tror I, en studietur bliver bedre af, at man må drikke? Hvis man kan gå ud og fyre den af med sine venner og sådan noget, tror jeg sådan bliver en bedre studietur? Ikke nødvendigvis bedre, men anderledes. Ja, fordi man kan ikke rigtig komme udenom, at det at drikke sammen sin klasse skaber en eller anden form for fællesskab. Men det er jo ikke nødvendigt på den måde. Det er jo, vi drikker jo heller ikke på introturen, eller nogen gør ikke. Men det, altså sådan, men og der var det jo hyggeligt alligevel, fordi man stadig kommer til på sin klasse. Så man skal bare huske på, sådan at det kan være hyggeligt lige meget, hvad man gør. Så ligger man frem til sin klasse. Så det samme hold, det gjorde det for mine ja, altså, begge ting vil jo få klassen tættere sammen, tror jeg. Så en studietur lige meget været, lige meget man må drikke, eller man ikke må, tror jeg. Ja. Ja, præcis. Men altså, men i hvert fald, når man har hørt med mange andre studieture, så er de i hvert fald drukket som mega stive på de aftener der. Og der er det også lidt meget fedt. Synes I ikke, at lærerne, når det er to klasser, der tager afsted sammen, at de burde have talt lidt om, nu hvor den ene klasse må godt drikke, og I må godt gå i byen sammen, men det er måske ikke så sjovt for den klasse, der ikke må drikke. Synes I så ikke, at lærerne burde have talt lidt bedre sammen om, at enten så drikker man ikke, eller så drikker man? Jo, altså jeg synes, at der burde have været nogle fælles regler, om det så gik den ene eller anden vej, men det synes altså jeg altså. Altså lige præcis for vores to klasser, når man er afsted sammen, synes jeg, der burde have været nogle fælles regler. Ja, helt klart. Altså sådan, fordi det er jo unfair på en eller anden måde, at de får nogle særregler eller sådan. Altså, men jeg synes ikke, at nødvendigvis der behøver at være et reglement for hele skolen, fordi altså, bliver det måske bare lidt for overordnet. Og du kan godt have en aftale med dine lærere, eller sådan, eller måske lave den der ordning, vi snakkede om med, for eksempel, altså, hvis man har tilladelse fra hjemmefra, eller sådan noget. Ja. Altså en forældreseddel eller sådan noget. Men mange af os, vi er jo over 18 år. Burde vi ikke have lov til selv at bestemme, om vi vil drikke eller ej? Jo, det synes jeg. I hvert fald. Jo, det er egentlig, når du er over 18. Ja. Man hører jo rigtig mange af de her studieture, hvor de tager afsted, og de drikker så banke lamme, og ligger ude på næste formiddag og brækker sig og sådan noget. Det var så ikke nogen af os, der gjorde. Men når I tænker tilbage, synes I så, at Var det stadig en god studietur, selvom vi ikke var bankelamme alle sammen og lærte hinanden at kende på godt og ondt? Var det så stadig en god tur? Det var stadig en god studietur, det synes jeg i hvert fald. Det var en rigtig god studietur. Så det var det, vi havde for omkring drikkulturen, for i Dublin i hvert fald. Og vi vil tilbage til Theo og til Nadja. Ja, tak til Anne I. Nu skal vi se en lille video fra Anne L's tur til London, ja. Til London, hvor de faktisk kommer og drikker sidste aften. Det er rigtig svært at få lov til at filme, fordi folk de er rigtig on edge, og det er et stort sted, og der er ikke rigtig nogen, som ejer det, og de gider ikke for ballade. Ja, det er privat grund, og så fordi der er OL her om til sommer, så de er alle sammen lige lidt nervøse for det hele. Og der er meget presinteresse, så når der kommer fire studerende fra Danmark, som ikke har lavet en aftale i forvejen, så kan det godt være lidt svært at få presset sig selv ind. Butikker, at der ikke rigtig er en rød tråd, det er en arabisk afdeling.
Vi er lige gået i gang med klippefasen, hvor vi alt det, vi har lavet de sidste par dage med optagelserne, det skal støbe sammen, hvor vi skal prøve at få det til at passe til en dokumentar. Og jeg tror, alle folk er faktisk ret positive omkring deres projekter nu. Der har været lidt knas i løbet af ugen, men nu begynder det at falde lidt sammen. Og lige nu laver vi bare råklip, og så skal vi til at få det til at passe lidt bedre. Jeg tror, de fleste også stadig har optagelser, de skal lave, så det kan godt være lidt tarligt. Vi skal op og skrive en speak til vores film, og vi skal op og vi biografen, hvis vi finder en masse facts om kriminalitet i England. Så skal vi op og finde nogle facts, og så skal vi skrive en speak omkring forskellen mellem Danmark og England, kriminalitetsmæssigt i hvert fald. Det er et renmordende spiklav, det her. Det er et renmordende spiklav. Vi sidder lige og lytter nogle lydklip igennem, eller der er også billede på, men det er bare nogle voice-over. Så det er simpelthen tid på lige nu at kigge lidt i det. Hør på det. Vi er presset lige nu, for der er en halv time tilbage, til vi er færdige, og vi skal bare lige have gjort det helt færdigt det her. Og der er bare nogle problemer med noget voice-over, så vi prøver lige at få det fikset. A survey that says teenagers currently drink 3 times more than they used to. It's a very, just a very relaxing, nice graveyard. I mean, it's Tak til Annel for deres video. De viser lidt om, hvad man også skal lave på en studietur, og det virker i hvert fald ret sejt. Ja, men det var sådan set alt, vi havde på programmet i dag. Ja. Vi håber, I har nydt det, og synes, det har været sjovt. Kunne bære over med os. Ja, det var vores anden morgensamling i den her lille række af de nye morgensamlinger. Den næste, den kommer til at være den 9. maj, og det bliver nede i foyeren, hvor at vi kommer til at stå og tale til jer og være sammen med jer igen. Det er ligesom forrige gang, faktisk. Præcis. Vi kommer til at være lidt tættere på jer. Han har mere nærkontakt. Ja. Og så skal vi lige slutte af med at minde anden B og anden ind om, at det er den, der skal gøre rent. Det er dig. Jeg vil lære det. Mig. Efter pausen her. Så fortsat god dag til alle sammen. Vi ses. Hej.